Og så er det, man siger, hvorfor er det anderledes, end når man kører ud på vejene? Men det er det primært fordi, at racerbilers bremser, de bliver altså ikke varme, hvis vi sidder og fedter lidt med dem. Så de skal have et ordentligt tryk 16. Og så er det jo så sådan med racerbremser, at så iser man af på bremsen. Og det gør man af 2 årsager. Den ene årsag, det er, at den downforce, man genererer med, fordi bilerne er jo styret voldsomt af den aerodynamik, der er på bilen, og spoilers og hvad det ellers er. Og det betyder, at desto lavere fart vi får, desto mindre downforce er der på bilen. Og hvis vi bare pedalen banket i med 80%, eller 70%, eller 90% for den sags skyld, jamen så sker der det, at hjulet låser på et tidspunkt. Og med en bane som den her, hvor vi skal langt ned i fart, så bliver den der muscle memory af at træde hårdt på bremsen, men så også huske at slippe den igen, for at opretholde en høj cornering speed og en balanceret bil. Den bliver pludselig en hel del vigtigere. Og så kommer min gode gamle traver. Exit speed, exit speed, exit speed. Fordi uanset om det er en langsom svingbane eller de hurtige svingbaner, så gælder det jo om at få maksimeret sin evne til at få fart i bilen på vejen ud. Og der vil jeg sige det sådan, at altså et system, der hedder slip angle, det er noget spørgsmål om at træde på speederen tilpas hårdt til at baghjulene lige oversætte sig en lille smule ud til en lille overstyring. Og så slipper man speederen igen, fanger bilen, og så hugger man ellers videre derfra. Hvis man kommer til at holde for længe på speederen, ja, så kender vi godt resultatet. Så kommer der en overstyring, og bagenden den kommer farne rundt om en. Og så sidder man og kigger ud i væggen og græsset eller alt muligt andet sted. Når man ikke den der overstyring, den der slip angle, der lige er nødvendig, og man får hugget for meget til den, og man ikke nødvendigvis kører galt, jamen så går det helt galt. Hov, nu er min flag, kan jeg se, for søren der Kenneth. Så må vi heller lige få kigget på det. Vi er gået over. Og der kommer de der alle sammen. De klarer det ikke meget godt. Hold det på aflevandet. Og Marie, hun har altså slået et hul allerede. Det er jo godt nok. Og til her, der er altså 10 sekunder imellem de første. Og her så kommer vi så videre her. Og der er der så... Ja, det er næsten det samme. Der var 8 sekunder på Division 3. Så altså, hvis vi tager Division 1, så var der altså godt og vel 10 sekunder. Og der var 9 sekunder, 8-9 sekunder på Division 2. Undskyld, Division 4. Så tak skal der have. Men hvis der er altså 10 sekunder fra starten af igen. Ja, det er ikke meget. Det synes jeg jo er rigtig spændende, når man sidder og tænker på, at de ligger og kører måske 10 del i forhold til en anden, ikke? Ja, det er rigtig meget. Jeg sidder lige og bøvler lidt med teknikken, men I skal ikke tage jer af mig. Så jeg får ikke lige set så meget af starten. Jamen, ved du hvad, det er helt okay. Vi har Mads Hansen der, som bliver med. Mads, han ligger og ruder sådan pænt rundt nede midt i feltet. Han er dernede. Ja, det er sådan, det er okay, men altså prøv at høre. Men det gælder altså lige nu, der gælder det jo primært om at være med. Fordi altså, det værste, der kan ske lige nu, det er jo, at man smider bilen, og så er man altså bare slet ikke med i løbet. Og her ser vi jo, hvordan de går ind side by side ind i stadionsektoren. Og det er modig kørsel. Jeg kan lige så godt sige, det er virkelig modig kørsel. Og så kan jeg så i øvrigt se, at I ser ikke en hudlig fis ud på stream. Den er altså fuldstændig gået i stå. Det beklager jeg. Jeg skal prøve at se, om jeg kan tale jer igennem. Vi har Peter Nielsen, der lige har været en lille smule off-track her. Prøver ihærdigt at komme ind på banen igen. Der må der godt nok holde stille. De håber om ikke at køre alt for mange af her. Så er vi tilbage her med Tobias Reinicke. Men det er jo Hans Helster her. Det er jo næsten et par fodboldretter, så har vi... Hvem havde vi lige der? Det skulle vel ikke være Allan, der havde mistet forenden igen på den der McLaren. Jeg synes, der var en McLaren, der havde smidt på forenden. Men sådan er der så meget. Der sker jo noget helt tydeligt. Der er rigtig mange, der crasher, eller også så er det bare... Ja, så kan jeg jo så sige, at Thomas Krav, han har skrevet til os, held og lykke i aften. Jeg kan desværre ikke køre med, da jeg allerede er i Danmark klar til dagen. Dagen 24. Allerede er i dag. Hold nu op. Thomas, han er taget til Jylland. Ja. Det var Mike Kottrup. Der bliver lavet tv for Mike Kottrup. Ja. Altså, det der, det er... Ja, det er godt. Ja, jo, den redder han egentlig meget godt der, kan jeg sige. Altså, det der, det er fint. Han trækker sig lige væk, så han ikke ligger og generer den, der kommer kørende derude.
Super. Sådan, det er godt kørt. Det er Christoffer Lindgren. Jeg er ikke helt sikker på, at vi har fået den på streamet. Det var den. Her i hvert fald. Der var billedet på stream herinde fra... Ved du hvad, jeg ved, hvad jeg lige skal have opdateret min... for lige at se, hvad der sker der. Ellers så må man gerne skrive i chatten, og det skulle jeg meget gerne. Jamen, vi er i gang. Vi er i gang. Vi er i gang. Den er i gang. Meget gerne. Det er godt. Det er godt. Det var mig, der lige skulle have opdateret min Twitch. Yes. Og vi hakker lidt i tingene. Hakker du ud af? Har du turet og slukket mit videolink fra, og hvad der nu ellers er, du slukker ned? Jeg arbejder benhårdt på det. Sådan cirka, ja. Det vi kan se her, det er, at vi har jo en helt klump af biler her med om for fronten her, der har vi, lad os lige se en gang her, hvor har vi med det går altså så stærkt det her. Der var noget mere bodywork, der lige røg her, kunne jeg se det i herpen. Det ser hårdt ud i dag. Det gør det godt nok. Vi har, bare for lige at tage den på, vi har Jonas Vigen oppe på førstepladsen. Stadigvæk, det var manden, der tog kvaldstarten. Og lige efter ham, eller lige i bagbanen med ham, der har vi Silas Nikolajsen. Sådan der. Og så har vi Stefan Larsen Doxon der kommer der her. Og bag ved ham, der har vi Marius Teilmann Laugesen. Marius, han som gjorde det jo rigtig, rigtig fint i sidste uge. Og det til trods for en i-rating på 1356. Der er nok et eller andet der ikke lige stemmer helt overens med ting. Det kan meget. Så har vi Mike Thornfeldt. Det kan meget vel være, ja. Så har vi jo Mike Thornfeldt dernede af. Og lige efter ham, der har vi Rune Ebo. Og efter Rune Ebo har vi Victor Lassen. Så har vi Nikolaj Hansen. Det er Nikolaj McDonalds, der har valgt at gøre bilen en lille smule lettere med at fjerne fronten. Det er også en måde. Ved du hvad, han har sgu nok mig. Det er fuse. Jeg tror, han har manglet lidt luftkøling der. Og lige efter ham, der har vi Pierre Kvisten i Akuren. Ja, det er helt fantastisk. Og så har vi jo så Kim Nielsen, 7-Up. Kim Benson, 7-Up. Og jeg vil lige sige omkring Kim Benson, at han mangler altså 2 pladser endnu for at være 7-Up. Den er godt kommet 5 pladser frem. Det var pisse at komme med, men jeg kunne ikke lade være. Det er stærkt, sager. Derefter så har vi Tobias Heineke. Ja, der har vi Tobias Heineke. Efterfulgt af klubkammerat Martin Berggaard. Med skydeskiven i dag, kan jeg se stadigvæk. Og en... Nej, jeg bliver så stolt. Han har sat et lille NR-logo på nede i siden. Nej, jeg bliver stolt lige der. Ja, men altså Martin fra Ikke Pokker. Så har vi Hans Helsner. Og der er der godt nok en Nordic Crazy Group, der minder lidt om Tobias' stopdag. Det kan man sgu da se. Ja. Bag med ham i den lyserøde BVT, der har vi Nikolaj Lassen. Og det er så i øvrigt en Lamborghini i øvrigt. Og så har vi Kjartan Jokam, som har taget lidt mere vind ind til motoren der. Han har simpelthen sørget for, at de her kildekast der lige skulle løse lidt af i bagdelene. Så vi kan kun se fronten på forsiden, så han skulle have lidt mere køling til bagvinderne. Det er jo også en måde at gøre det på. Ja da. Lige efter Kjartan, så har vi Rasmus Ombrand. Og den der Ford, den er altså høj, den der Ford. Ja, den er helt nok. Den er egentlig meget simpel. Jeg kan godt lide den lidt. Ja. Men altså, det er bare en lidt anden bullerbasse. Og snakker vi bullerbasse, så kommer vi lige tilbage til Rasmus Jensen der. Det er jo en mærser. AMG'erne, det er nok dem, der har noget af det fedeste lyd overhovedet på den her grid. Men de larmer altså. Ups, der smuttede vi lige. Ikke bakke. Nå, vi har lige med der er endnu en, der har valgt at lave lidt mere luftindtag. Det er Anders Højkjær. Han har også lavet lidt mere luftindtag. Og bag ved ham, Tom Juren Mathisen. NSR har også lavet lidt mere luftindtag. Der er nogle stykker, der har været lidt tæt på hinanden der, kan jeg se i starten. Så har vi Jesper Götz Babels. Han har en hel bil. Der er en hel bil. Silver er jo her meget sølvagtigt. Det er sgu
godt. Der var så lige bag ved ham Johan Vinje, Johan Vinje, der lige var ved at skulle aflevere lidt af fronten der på fronten af den der der. Og så har vi lige bagved vores eneste kvindelige kører, Marie Bussel. Og Marie er ikke nok med, hun er den, der fører i Division 4, men hun er altså også overhalet i en Division 3'er der i Dennis Mikkelsen, som er lige bagved i den orange, fantastisk fine McLaren her. Og så kommer vi til endnu en af de her åndende Mustanger. Det er Tori Petersen, han har lagt en Steel Grey. Det kan godt være, at det er en af de der Stealth Grey farver, han har taget for ligesom at prøve at undgå at blive set, mens han kravler op igennem feltet. Man skal ikke kunne sige det. Og så har vi jo Anders Vik og Anders Vik hvad er det? I en meget, meget lysegrøn McLaren, som så er en anden farve bagpå. Det er kun for at forvirre filmen, det er helt sikkert. Så har vi Frank Thomsen, gode gamle Frank. Ja da. Jeg vil ikke påstå, at det er banens ældste, men han hører bestemt til kategori. Han har selv joket med, at der i Nordisk Racing med de her fine logoer hører banens yngste. Det må så være Marie, der på knap 20 år. Og så den ældste, det påstod han var ham. Men det kommer jo an på en prøve, hvor jeg lige vil sige. Hvis der er nogen, der er meget ældre end de der 62, så må I lige huske at melde ind. Ja, gerne. Så er vi nede hos Zacharias Engelbrecht fra Nordica, som er i en fuldstændig sort med lidt grønne staferinger og en grøn bagende på den der McLaren der. Flot design. Ja. Godt lide det. Simpelt. Og så har vi så Dennis Jensen. Er den ikke lilla? Den er lidt god med. Fra NSR også der. Jo, det må være lilla. Ja. Det er den i hvert fald. Flot. Fint design. Så har vi Søren en Porsche mere. Og så bliver vi lige her med Victor lidt, fordi altså, Kenneth, det er en Porsche. Ja, jeg skulle faktisk lige til at sige det. Det er sjovt. Jeg prøvede virkelig at gå hurtigt forbi, men altså fra Budel, hvor jeg synes, at det er bare smukke biler. Hver gang der er en Porsche, så får det lige lidt ekstra. Tonen, den går lige lidt op. Ja, det er godt. Så Victor Lange, tak til os til dig, fordi jeg har der 2 Porsche om ikke andet. Ja. Så har vi Martin Jensen der lige bagved i endnu en... Nej, for egentlig Søren, det der er en Corvette. Det er det. Jamen er det ikke Søren med sådan en Corvette, der kommer ræsende rundt der? Martin. Igen tofarvet med lidt... hvad er det? Lidt neongrønne staferinger. Det er sgu egentlig meget pænt, det der. Ja, det er også. Lidt neongrønne og sølvgrå, ja. Fantastisk. Og så har vi igen en Aston Martin. Den her gang er en nordmand, Lorenz Egelio, som kommer ræsende her. Den er fandme spændende. Det er altså en flot design. Må jeg lige sige noget? Det er bare lige en servicemeddelelse, at fodboldtræneren, han har altså lavet tv til os, men det ser vi senere. Nu går vi lige resten igennem også. Så vi skynder os lige at løbe resten. Ja. Vi har Mads Hansen her. Jeg var helt vild med designet på den der Aston Martin. Det var sgu lidt fedt. Så har vi Mads Hansen 3. Ja, jeg ved ikke, hvor de 2 andre er, men 3 er der her. De Føtex for fanden, de 2. Ja. Nej, okay, så skal man være så gammel, at du husker de 3 fra det. Det springer vi straks ud af, så er vi nede hos Bjørn Bruno. Og det er jo Bjørn her i en Ferrari, synes jeg, det ser ud til. Ja, det er det skole nok. Sådan, jo, det er det. En flerfarvet blå Ferrari, og han bliver skabt efterfulgt af Cody Nielsen. Og det er et nyt navn i dag, som jeg husker det der i hans Aston Martin sølvgrå med fartstriver. Cody var vist ikke med på Silverstone. Det er ikke et navn, jeg lige umiddelbart husker, vi fik nævnt. Det er heller ikke. Nej, men de har da en fest, de 2 lige nu. De kører jo tæt. Og lige at se den kamp, de har der, men altså, jeg synes, det er fedt. Ja. Jeg synes, vi hører hele vejen rundt på banen, uanset hvor vi har været. Der har jo altså været folk over det i Tom Buren. Det kunne jeg lige se her. Nå. Ja. Så fik jeg lige tabt tråden, fordi der røg ind i pit her, når vi... Og det endte op hos Cody, hos Bjørn Bruno der, ikke? Ja, så kommer Albert. Og så Cody. Så ryger vi ned til Albert Jacobsen. Ja, så ryger vi ned til Albert Jacobsen her. I en hvad er det? Beigefarvet orange. En McLaren. Det er spændende. En McLaren, ja. Og så har vi jo Mathias Mundsson, som vi jo lang tid har påstået var svensker, selvom han har et dansk flag på. Mundsson med dobbelt S, men det er altså en bolle, så den er god nok. Hvad er det? Men Mathias her, hvad er det for noget? Efterfulgt af en gammel.
altså skarpt efterfulgt af det, vi kalder en gammel kælling. Det er jo Christian Rosenlund Nielsen. Det er det. Ja, vores gode ven fra Brebaling. Ja, idrætsforening, som har smidt, han smed jo Argentinerfarverne sidste år, og har begyndt at køre på noget pissevand. Ja. Ja, det står på siden, der står pisvarser. Det må være pissevand. Ja, pisvarser står der. Det gør der jo. Det må vi spørge ham Så om. har vi Alexander Vetak i en McLaren her, helt oppe i bagenden. Jeg skal da lige sige, der er kamp Ja, om den. han kommer også forbi der. Og den tror jeg nok, at Alexander han vandt der. Ja. Hold da op. De er heller ikke i division sammen. Der var hurtigt. Nej, det er det selvfølgelig ikke. Nej. Så er vi hos Dennis Mikkelsen. Ham har vi da med. Han har synes jeg sammen med... Ja, han har taget lidt af... Det var Dennis, hvor jeg lavede fejl, fordi ham har vi ikke med Christoffer Lindgren. Christoffer Lindgren lige bagved ham, og vi da vist ikke været hos ham. Og vi har da vist heller ikke været hos Stein i Morgan ham. Nej. Jo, vi har, så har vi ikke. Nej, ikke nu. Det har vi så godt. Ja, der var vores Stein i Morgan. Og så har vi så Frank Hansen 2. Og han er efterfulgt af Jeppe Pedersen 2. Kasper Nielsen 4. Hvad? Ja, de er begge to. Det er både Frank Hansen 2 og Jeppe Pedersen 2. Det var det også. Ja, ja. Og Rasmus Dahl, han sus lige forbi Kasper. Og der er Rasmus Dahl Hansen der. Det er skønt. Det skulle lige forbi der. Ja, han har Og så er der Jeppe Pedersen også. Han er også en toer. Ja. Det er når de har alle de her Smurfy-accounts der, ikke? Ja. Nå, så havde vi Kasper Nielsen i en meget multifarvet Mercedes der. Det skal man ikke. Nej, det ved du hvad, der bliver jeg sgu nødt til det at rose, fordi hele bagenden er simpelthen smurt ind i et væld af små logoer fra vores klub. Det var da fantastisk. Nå, så er der Thor Gunnarsson. Ja, Han er også den tredje mand. De to andre er også ude til Fulltex. Han er lige nede i en grøn mønster McLaren. Kommer der. Øj, så var der tv lige foran os, Kenneth. Ja. Vi kunne ikke se det, fordi det hele det hoppede lidt. Ja. Ja, så siger jeg lige Oliver Bjerre imens, og Jeppe Pedersen 2, Allan Nielsen 5, Peder Sørensen. Var det den Peder Sørensen, der var han jo? Var det ikke Peder Sørensen i 421? Der var Peder jo. Ja. Han kører i en blå... Ja. Han er i hvert fald kørende. Og der var Duracell-kanin lige foran, så har vi Rasmus Dahl Hansen igen, synes jeg. Og Emil Vesterholt, Peder Nielsen i en tofarvet Lamborghini der. Og jeg synes, og der har vi Mike Gottrup. Nej, ham har vi vist også været forbi, har vi ikke? Ja. Nej, det har vi nok ikke. Det var fordi, han lavede jo tv til os. Kenneth Rosenlund, ja. Det var da det, han gjorde. Så er der Kenneth Rosenlund hernede på plads 50. Lige efter ham, Thomas Wilhelmsen på plads 51. Og så har vi Jonas Wieben, som er ved at komme op til bunden af feltet. Og det er så nummer 1'er. Der tror jeg, vi nåede hele vejen rundt og fik sagt hej til dem alle sammen. Rasmus Ombrand, han crashede jo. Ja, så kom vi altså rundt om alle sammen. Vi er jo nogle stykker på en lille bane i aften. Så mange uheld, vil vi sige, ikke? Skal vi se nogle af dem, Kenneth? Ja, eller Martin, der starter vi her lige, hvor det lignede lidt. Martin Backlund her. Ja. Lad os se, hvad... Nu er lige en overhældning, hvad sker der der? Ej, han... Nej, det var bare en lille kontakt. Han er bare lige... Ja. Så var det lige forsøg på at komme tidligt på gassen der, der lige gik. Det var det, vi snakker om før, den der slip-angle, der jeg gerne skulle blive på banen ved lige at slippe forbi. Ja, nemlig igen. Så er det Frank Hansen. Med at lave en pirouette. Ja, Frank Hansen, hvad har vi så? Det samme. Er mit bud? Laver Frank også tv til os? Ja. Nej, de er nogle stykker der. Nu var det ude der en klub, der lavede nej. Ja, det var voldsomt. Jamen, og det havde faktisk ikke meget med at gøre. Jeg tror, det var noget andet med det der. Der var der et lille stykke. Jeg tror, det er den samme, vi ser her. Ja, så har vi Allan Hansen her på ja. yderbanen i Jan Gudsen. Det er ham, der... Ja, han får lige trukket ind foran... Ja. Så er der Rasmus. Jamen, vi har masser af... Hvad laver Rasmus så til os? Rasmus Ombrand der? Ja. Den glider bare. Han får simpelthen lige... det er højre fod, der er lidt tungt der. Og så lige lidt på rettet der. Den så vi før. Ja. Der, hvor han forsøgte at bakke der. Nej, lad være med det bakkeri. Der var en, der gik. Ja. Lad nu være. Det er altså gyserfilm. Det kostede altså lige en enkelt ude i græsset der.
Fordi han troede, han kørte tilbage, så forsøgte han at banke ind der. Så er vi live igen, og er Kenneth Rosendal udgået? Han bliver så skrevet af Spøgo. Det er han ikke. Men det ser ud som om, han ligger hernede og ruder rundt nede på en flot 21. plads. Det er nok ikke det, han havde håbet på, da han gik til PC her. Ja. Men han er med. Og det kan det er det nok ikke. Det er det nok ikke, ja. Det kan det i hvert fald. Så er der jo... der er jo kampe overalt, Kenneth. Det er simpelthen sygt, hvor mange kampe der er. Ja, det er det. Og der er også mange. Der er mange, der har skammer. Der er mange, ja. Ja, det synes jeg så også. Der har vi jo den unge Marie Dussel. Ja, Marie. Den unge dame, som den grad stadigvæk i hvert fald har undgået fejl. Og dermed ligger som den førende i division 4 stadigvæk, ikke? Jo, det gør vi. Ja. Jo. Og der er der alt andet lige. Nu tager jeg lige og kigger her i gang der. Marie ligger... Og så er der... Anders Ludvig der, der er faktisk hele 5 sekunder, næsten 5 sekunder, 4 sekunder, ned til Anders Ludvig på andenpladsen. Anders han kører i... Og det er Stefan Larsen og 3-5. Det er Peter... Det er Toge Petersen, der er på andenpladsen, ikke? Jo. Er det det? Du har fuldstændig ret. Det er Toge Petersen, og han er 3 sekunder efter. Du har ret. Anders Ludvig ligger lige bagved. Undskyld, my bad. Så bliver vi spurgt, om vi kan vise, hvordan Stefan Larsen han gik fra 3 til 5. Hvad lavede han af udfordringer eller ting til os, eller var det bare... Det kan være... Vi prøver at se, om vi kan finde det. Vi skal gøre vores bedste. Stefan, jo, han har lavet ting. Det er ikke småting. Det kommer her. Stefan Larsen laver nemlig tv til os. Ja, lad os se. Han går lige derinde om, eller hvad? Ja, så holder de der. Og så kører de altså bare fordi... Men det var da ikke meget... Var det 5 pladser? Det var det da ikke. Det var det ikke. Nej, det var 2 pladser, han vidste. Ja, 2 pladser, siger han. Okay. Jamen, der bliver sagt, at den er nede på 5. pladsen fra 3. pladsen. Okay, ja. Vi har Jonas Wiel stadig på 1. pladsen. Og prøv lige at se, hvem der er på 2. pladsen. Marius Teilmann Laugesen, vores kører med 1355 i iRacing. Og hvilken bil kører han i? Han kører i bil nummer 313. Det er bare at tage nummer 2 på... det er det jo sådan, kan man ikke bare sige det jo. Nej, men vi har ham i billedet, men det har det ikke. Det har noget at gøre med, hvilken mærke af bilen han kører i. Det er det, jeg spørger ind til. Det kunne jo godt være. Nej, det kunne jeg ikke forestille mig. Nej, det kan jeg slet ikke forestille mig. Og jeg synes jo klart, du skal bemærke, at Silas, som var på andenpladsen, han er altså helt oppe i bagklappen på ham, ikke? Ja, det er. Ja. Og det er jo altså hvis der er noget, der er hårdt for sådan en motor, så er det at blive bagklappen på en egen motor. Det var ikke lige verdens bedste udgang, han fik lavet der, kan jeg godt se. Men altså, det er der stadig foran. Og det er jo sådan en gang, når det sker, selvom man laver en lille bitte fejl, og det gjorde Marius faktisk der. Så fulgte Silas altså med og lavede stort set den samme fejl. Det ser sådan er det jo, når man kører tæt rent. Det ser man tit, at så er det bagved kører følger med ude i græsset, eller hvad vi nu finder på. Okay, nu tror jeg altså... Hvad sker der her? Er Tore ikke og... Mads Hansen, Albert Jacobsen, de er altså nogle stykker nu, der tager i dag. TV til os igen. Jeg synes ikke... Der er Toge Petersen er i hvert fald i pit. Det er Mads Hansen også. Det er Albert Jacobsen også. Og det er Kasper Nielsen. 4 var det også, så han har måske bare været inde og skifte det. Vi skal huske på, at pitvindoen, den er altså 8. Ja. Så det er 45 minutters race, og de skal jo ikke. Så på et eller andet tidspunkt, så skal de jo alle sammen lige ind forbi. Og jeg vil gætte på, at det var ikke så længe før, at der er nogle af dem, der måske mangler lidt
frontvinkel. Og det kunne jo for eksempel være Nikolaj Anneby Hansen for pokker. Vores Mads Nikolaj, som vi fik dømt op sidste år, da han kørte i Barbie Girl-bil, som i dag kører i McDonald's-bil. Sammen med så mange andre, der mangler fronten. Så har vi her Mike. Han ligger lidt for sig selv i øjeblikket, kan jeg se. Han har fået skabt sig lidt luft. Sådan en bane som den her, hvis du kørte den, vil du pit tidligt, eller vil du køre så langt som muligt? Det kommer helt an på, hvor jeg ligger. Ja, men sådan ligesom... Bilstrategi, det drejer sig jo altid om, at så længe man har, må jeg kalde det, fri luft, eller ikke bliver opholdt af dem, der ligesom ligger lige foran en, så er det jo fordel bare at blive derude, så længe det er muligt. Fordi pitstoppet er alt andet lige. Man kan sige, det er jo i bund og grund er det jo næsten det samme. Men du kommer til at køre længere tid på en tung bil. Giver det mening? Ja, det er rigtigt. Og vi ved jo godt, at vægten i de her biler, det er jo også relativt vigtigt for bilens evne til at accelerere. Og det vil sige udgangen af svingene. Så skal jeg så skynde mig at sige, at der er altså også rent faktisk nogen, der gør det tidligt. Fordi de kan godt lide en tung bil. Den har jo lidt svært ved at både overstyre og understyre måske endda i højere grad, når den er lidt tung. Og der er nogen, der måske er mere bange for overstyringen, end de er for understyringen. Fordi så kan man jo altid alt andet lige bare bremse lidt tidligere, eller køre lidt længere ud i svinget og gå Apex. Hvad sker der med Rune? Division 3 spørger Kronk. Rune i Division 3. Hvor har vi Rune henne? Rune Ebo. Der er sket et eller andet galt der i hvert fald. Han har røget 17 pladser baglæns. Ja, han har fået gjort lidt... Nej, det er ikke ham, han kører i Mercer. Den ser fin ud. Han kører i Merceren der. Altså umiddelbart ser det fint ud, men lige her, som man også kan se, der har han altså tabt 13 pladser lige umiddelbart på min ser det ud, det som man har tabt 17 pladser. Måske har han været i pits. Men det er nok 13 pladser internt. Ja, det kan godt være, at han har været i pits. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan se og finde lidt... kan jeg finde information på det? Det kan jeg måske, hvis jeg gør det, at jeg simpelthen finder Rune Ebo. Han har ikke lavet ulykker i hvert fald. Rune Ebo her. Ja, han har været i... Nej, det har han ikke. Nej. Det har han simpelthen ikke. Han har ikke... Altså, som det ser ud nu, så har han... Jo, han har været i pit. Han har kun kørt lige godt 3 omgange på den takt, han er på nu. Så han har simpelthen valgt at gå ind og pitte. Cody, som ligger lige bag ved ham, ligger med cirka 14 omgange. Og vi har så Albert, eller Lorenz Aguilio foran ham der også været i pit med en omgang før, og Albert Jacobsen har været det en omgang efter. Så der er lige lidt der. Både Albert og Lorenz ligger foran, altså en omgang bag. Så har vi Anders Hultvig her. Du har lige en forklaring på Rune. Ja, early, ja, tak, blev der sagt for grund. Det er fint. Så fik vi svaret på det. Det var Anders Hultvig tv til os, eller er det bare fordi han ligger her og fundet sig en lille hul? Han ligger bare og hygger sig. Ja, det kan jeg da se. Au. Der kan vi se, at Nikolaj Hemmingby, han må også have været i pit, for nu har han fået fronten med igen. Hvem var det? Det var Der var lige en, der lavede noget tv til os. Hvad var det? Var det vores norske ven? Nej, det var det ikke. Den var blå og hvid. Hvem var det? Det er sjovt. Det kan være slet ikke. Nej, det har jeg slet ikke. Nej, det har jeg simpelthen ikke. Nej. Victor... Nå, jamen... Den her måske. Så tager vi den bare derfra. Det er Victor Lange. Ja. Nej, han er bare lige ude og kysse lidt i græsset. Ja. Det må man også godt. Nej. Det var ikke... Nøj, Victor. Den gale vej. Det går fint. Han gør det rigtigt. Han forlader banen og kommer ud. Ja, så er det bare lige et spørgsmål om at komme ind et sted, hvor det nogenlunde kunne lade sig gøre. Det er i orden, det der. Det gjorde han altså rigtig fornuftigt. Han kom lige ind efter vores ven med pisvandet. Hvorfor vi ikke har billeder? Det var Christian Rosenlund. Men vi har masser af billeder. Nu har vi i hvert fald. Ja. Her har vi så Rune Ebo igen.
Han der pittede tidligt, og han er jo så efterfulgt, eller... Ja, han må så have været... Han har faktisk passeret, synes jeg, det så ud til. Og det var Johan Vinje. Ja. Det var den der Aston Martin lige bagved der måske lige var ude at spinde lidt. Og så har vi derefter, er det Kasper Nielsen lige i bagenden der. Ja, det er det. Ja. Og så har vi, er det Martin Jensen der i bagtroppen. Det er det, Martin Jensen lige der i bagtroppen, ja. Det er det. Han er ved at hente op. Ja. Jamen, det ser ud som om, at han trækker en lille smule ind, selvom han har smidt 4 pladser. Ja, men det... skal vi se... men det er også... det er jo Division 3, der ligger foran ham. Han er Division 4. Så de er en blandet landhandel med 2 Division 3'er og 2 Division 4 der. Christian Rosenlund er jo også Division 3. Der. Det er den lige god, der er. Lidt der. Nej, de ligger så og bokser lidt her. Nej, det stopper de så lidt. Og det gør de nærmest overalt, ikke? Altså, Ja. Jeg sidder lige og kigger på kvoten der med Nikolaj Appelby også der. Det ligger de nærmest 4 mand, der kører side by side. Ved du hvad? Der tager jeg lige fejl. Det var ikke side by side. Det var simpelthen en reel overhældning af backmarkers. Og der må jeg så lige svømme mig og give en stor kompliment for at lige være trukket ind. Godt. Og vi har så Marie, der i øvrigt lige har været i pit. Så hun har lavet en meget sen pit imponeret. Og er kommet ud lige godt og vel 11 sekunder foran Frank Thomsen. Nu undskyld, det var mig, der tog for fejl. Det er 7 sekunder foran Tori Petersen, som stadigvæk ligger på andenpladsen. Og så har vi Anders Lundin på tredjepladsen. Det er stærkt. To der, Anders og Tori, de ligger altså og kæmper noget. Tror du, der er altså kamp om bag med Marie der. Tror du, Marie, hun håber på en fuldkorns yellow lige om lidt? Nej, det tror jeg godt nok ikke. Det tror jeg heller ikke. For at det ikke skal være løgn. Altså nu, bare lige for at sige noget om, hvor hurtigt manden han kører. Nej, eller også har han skulle lavet et eller andet, det ved jeg ikke. Fordi Jonas Vigan, han ligger altså lige bag med Marie. Ja, han er division 3. Det var vores førende... det er rigtigt, ja. Division 3 lige før. Hvad er der sket der, Kenneth? Den må du altså nødt til at lige at grave. Det skal vi lige have fundet. Eller skal jeg grave og melde tilbage? Jamen, jeg søger lige en gang i arkivum her. Jeg kan ikke se noget, så hvis du kan finde noget på ham. Jeg vil da være snavs. Nu følger jeg ham bare baglæns med min far, og så skal jeg kigge på nogen. Jeg forbinder mig omgang, måske det kommer det går galt. Ja, der var et eller andet sted. Det må være. Så ser vi lige Kjartan Udgang. Han laver også TVTS. Hvad er det så for noget? Ja, fortsætter, og så er det altså... Jeg er ikke helt sikker på, hvad der sker med Jonas, men jeg tror faktisk, at han har fået en... Jeg tror, han har fået en speeding in the pit. Han kører igennem. Jeg tror simpelthen, det ser ud som om, han har fået de der stop på 40 sekunder. Ja, det koster altså. Det må man sige. Så er der altså arbejde, der skal gøres, og på den her bane, med så meget trafik, der kan det altså godt tage noget tid. Ja, så den, der er ikke andet for, end at det lignede, at han var inde i den pit meget, meget længe. Ja. Nå, vi er tilbage. Her har vi Dennis Jensen. B. Dennis Jensen. B. Ja. Ja, B. Dennis Jensen, ja. Må vi B. Så er der Frank Thomsen. Så er der Gammelfar. Gammelfar. Sæt, det kører. Men Frank, han ligger jo der nærmest og cruiser afsted for sig selv på 4. pladsen i divisionen. Der er lige et vej op til Anders Lundin der med næsten 5 sekunder. Ja. Og så yderligere et sekund op til Tori Petersen. Men altså, og nu har jeg hørt Tøj og Frank, det gør jo altså rigtig godt med ham, Frank. Og man må sige, at det kan godt få en lille smule ro, tror jeg. Ja, og her har vi så Anders Lundin i, Og det er altså lige i bagklappen på Tori, den der fantastiske stealth på Mustang. Tori, han lavede lige et lille lock-up i sidste sving der. Dem skal han nok ikke lave for mange af, hvis han skal gøre sådan. Nej, jeg tror, du har ret. Emil Vesterholt, han har lavet lidt godt til os også. Jeg tror egentlig bare, han holder ind til siden. Nej,
Ja, det kan man godt sige, han gør. Det var det. Ja, det der, du har da fuldstændig ret. Du talte om slipping. Når nu man alligevel er backmarker, så kan det jo lige så godt lige skrue den vej der rundt bagom. Og så kan jeg i øvrigt godt lide hans Aston Martin, og så står der 007 på bagknappen, eller på siden af den der, med en lille godt. Ja. Det er noget, der vil noget. Jeg kan lide det. Er I derude alle sammen? Altså, vi har ikke hørt noget fra jer siden Trump, han skrev early, og ja, tak, eller tak. Så I kan da lige... Er I stadig derude? Er der nogen, der er med os derude? Har vi nogen til over? Er vi alene? Er vi alene? Streamer vi Hjælp! Ja, men der kan jeg sige ja, det gør vi. Det gør vi, Kjeld. Og det vi er på. Jeg er ikke sikker på... og der blev kørt bredt der. Det var det. Det var Helsner, var det ikke? Ja, det var det ikke Stefan Larsen, der var meget bred der i den der fine lampe? Det var der lampe, der var noget. Det er rigtigt, det er rigtigt. Hvad er det, han har på siden der? Er det de der tyske... Nej, er det ikke de der tyske børnelampesnipser? Sesamstrasse eller sådan noget. Sesamstrasse? Er det dem, der sidder der? Ja, jeg er ikke sikker. Nej, ved du hvad, vi rykker lige lidt til dig. Bobler, han er her i hvert fald. Tak, Bobler. Eller Blommer. Just Blommer, han er her stadigvæk. Det er en godt Blommer. Vi er glade. Det er de der Sesamstrasse eller noget af den stil. Nå, det er jo også en, der markerer lige til venstre der. Nå. Jeg kan ikke... Og det var ham med kattekilderne. Det er også skidt med det. Ja. Men sikkert en kamp. Hvad sker der? Han kommer indenom her. Ja, han får den, Tørme. Det var godt. Jo, ja, men de fortsætter. Får jeg lige forbi. Okay, det er Jeppe Pedersen. Jeg vil sige, det er også en backmarker lige her. Stefan er jo nummer 2, og Steffen, han er altså noget nede i feltet. Så det er kun Mike, okay. Og Mike han vil altså rigtig gerne forbi her. Mike, han følger altså med op. Mike, han har ikke tid. Men det er jo Mike og Per, er det ikke? Nej, det er det ikke. Mike, han ligger og bokser med Division 3'er. Det er han nok, eller Division 4, det er han da nok ikke så vidt med. Nej, det er han bestemt ikke. Det er jo Victor Lange, der ikke lige gav sig der, selvom han er en omgang bagud. Eller passer det ikke, var det var der tog fejl? Jo, det er Victor Lange, der var dernede bagved, var det ikke? Jo, det var så. Hej, Jørgen. Jamen, velkommen til. Ja, bedre sent end aldrig. Det er skønt, at du kigger ind til os. Jørgen, velkommen til. Jeg bliver nødt til at sige til dig, Jørgen, du er savnet. Ja. Du er savnet på vores lille syn. Det er du altså. Du plejer jo... Og se dig kravle stille og roligt op i rækkerne og få en lille snak med dig en gang imellem efter løbende. Det er altid en fornøjelse. Men du er savnet, men vi har hørt, at du har optaget andre hobbies og interesser. Altså, Kenneth, vi er skuffet, er vi ikke? Vi er lidt triste i hvert fald. Det må vi sige. Det var nok et bedre ord. Ja. Kenneth, han er trist. Jeg er skuffet. Far er skuffet. Ja. Far ked af det. Far er ikke sur, far er bare ked af det. Ja. Og det er altså også til det her. Kampen, der i øvrigt er her. Ja, der går nok... Der bliver gemt. Jeg tror, den kommer der på indersiden. Der er Alexander Petak, han nakker den altså lige der på indersiden, og det er jo så, hvad har vi der? Det er Rasmus Jensen, der måtte æde de tur der. Og så har han altså stukket øjnene lige efter Zacharias Engelbrechtsen der. Zacharias, det er det nye, du har innom i din baksvingel. Jeg ved faktisk ikke, om det hedder bagspejl. Og så bliver der altså forsøgt på indersiden. Der bliver forsøgt på indersiden. Petak, han er helt deroppe. Han får den. Han tager den sådan. Stærkt kørt. Kan Rasmus så nå at komme med? Det kunne han ikke. Nej, det kunne han ikke. Han kunne meget godt forsøgt på Rasmus, så går at gå med der. Og det er Division 3 kører det her, så det er altså position. Ja. Det er simpelthen direkte om kampen der. Og så har vi det oppe på start mållangsiden, synes jeg også, der var lige lidt oppe omkring sving 1, hvad det der ligger bare en lang række af biler. Det er de der Kvist, der forsøger at komme lidt frem i feltet, kan jeg sige. Det lykkes ikke lige der. Ja, det kan jeg så i øvrigt godt forstå. Per Kvist, han ligger lige bag ved Jeppe Petersen og Allan Nielsen og Victor Lange. Altså de tre, der har en indad kamp. Men han er jo altså en omgang foran. Så han bliver simpelthen nødt til at få presset forbi, for han har Victor Larsen lige oppe i bagknappen, og Victor, han kommer altså tættere og tættere på. Så bliver der forsøgt noget her, og det gør så, at det var en meget, meget fin måde, at Victor... Undskyld! Nej, det må jeg undskylde. Der sørgede Jeppe Petersen for, at Allan Nielsen og ham, de får lukket både Per Kvist og Victor Larsen forbi nede i
corneret dernede der. Hvad siger du så? Det er stærke sager, ja. Det er sådan racing, det er. Jeg synes, det var da også en måde at sige, hallo, han skal forbi, og det bliver lige. Jeg er ikke sikker på, at alle det var en fed løsning at gøre det på, men sådan er det en gang imellem. Der ligger stadigvæk en i Vestholm, lige lidt længere fremme der, som vi selvfølgelig også skal passeres af de to drenge. Det er jo yderligere et element her. Hvad har vi der? Der har vi Peter Nielsen. Han ryger på ydersiden. Og der er ikke ret meget grip derude, Peter. Det er der bare ikke. Der skal ikke ret meget til, så ryger man rundt. Nej. I så jo, jeg kunne næsten se på billedet, hvor meget gravel der lå ude i det her yderspor. Ja, der sker altså lige lidt, må vi sige. Det gør der. I aften. Gør jeg. Det er dejligt. Men nu ved jeg ikke, om du så det der, men Peter, Peter han ligger nede på en... Han ligger jo dernede af, kan man sige, på 20. plads. Han har vist også været i en udfordring. Det kan man godt sige. Det kan man godt sige. Han har haft sit arbejde med. Det kunne godt være, at han kunne have løbet lidt mindre den i fodboldkamp der. Hvad søren, det var der Rune Evo, var det ikke, da de var ude og brutalisere lidt der? Der mangler der også en hel del af det der karosseri der. Nej, det var ikke Rune Evo, han var længere tilbage. Var det ikke det? Var det det? Nej, det var endnu længere tilbage. Jeg tror måske, den er røget pit. Jeg skal ikke kunne sige det. Ja, det kan være. Kjartan, han laver et eller andet godt til os igen. Victor Lange, han har også lavet et det er, jeg tror, det er Kjartan Vogel her. Han stopper. Nej, han fortsætter bare lige ud. Og det koster ikke meget for nogen parter. Nej, det var ikke den. Kenneth Rosenlund, han vil også ses i aften. Det bliver han også lige lidt. Nu ser vi lige, hvad der sker her. Ja, det er bare for tidligt på gassen. Nå, Rosenlund for Søren. Vi skal se, hvad du giver os. Det er Rosenlund her i BMW. Det er nok mere min computer. Og så tabte vi lige billedet for det der. Ja, det var sådan set. Det var ærgerligt. Det er så fedt. Bjørn Victor fortæller os, at det er en sport, han startede i 1983. Jeg var halvdelen af dem, der kører med, jo overhovedet engang født. Det er... Vi skal lige høre, hvad er det for en sport, du har startet op der i 83, Bjørn? Det er... Der er så kamp her. Er det Rune Hebo, der er ved at komme op, eller er det... Eller hvor er det? Er det Jeppe der, der er... Jeppe er en backmarker. Jeppe, det er Hans Helster. Han skal prøve at holde Hans Helster bag sig. Hvad har han ned til Hans Helster der? Det skal jeg lige prøve at se her. Hans Helster. Han har lige knap et sekund. Det gælder bare om at holde ham ude af pinden af det her stiltræn, selvom det ikke er så voldsomt her på banen. Han er umiddelbart 2 pladser nede, ikke? Evo. Fra hans startposition. Det er korrekt, ja. Så det må have noget med pitstrategien at gøre, fordi altså, jeg synes til gengæld, hvis vi kigger lidt på dem, der startede op der, Jonas Vigan og hvad havde vi mere, Marius Teilmann Laugesen, så er der altså gået et eller andet helt galt for dem, fordi det er altså Mike Tornfeldt, hvis ikke jeg tager meget fejl, er det ikke Mike Tornfeldt? Nej, det er det ikke. Silas. Det er Silas, ikke? Silas. Det er det. Silas Nikolajsen. Simpelthen på pit. Ja, Mike Tornfeldt, han er jo 8 pladser over ved P3'eren. Det er altså godt. Det er stærkt kørt i division 3. Det må vi jo bare erkende. Ja, det er godt nok. Ja, for søren. Ja, det er godt nok. Men nu nærmer vi os stille og roligt faktisk, at løbet det skal til at have sin afslutning. Og der har godt nok... Det kan være, vi skal huske i dag, at det også slutter på et tidspunkt. Ja, vi sidder her, så engageret. Men Jørgen, han skriver, at det er skydning, og det skal jeg skrive under på det. Ja, for fanden. Det er skarpskydning. Nej, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald skydning. Hvad er det? Vi snakker videre med skydning eller skarpskydning? Det er skydning. Det er skydning. Jamen altså, vi har stadigvæk Stefan Larsen her på andenpladsen. Vi har Silas Nikolajsen på førstepladsen med hele 5 sekunder ned. 4,4, 3,6. Så går den op igen her lige efter Erbind. Cirka 5 sekunder. 4,5 sekunder efter Stefan Larsen. Og vi har Mike Tornfeldt lige i bagklapmæssigt med et lille sekund. Der skal altså ikke laves mange fejl her. 4 sekunder senere, så har vi så Per Kvist i hans blå Hannover. Og så har vi Kim Benson. Kan det passe? Det er Victor Lassen.
Victor Larsen selvfølgelig. Victor Lassen. Ja. Og der vil jeg så lige... er det Victor der i... det er... Ja, Aston Martin der. Og så har vi faktisk... Er det Rune Ebo? Der på 6. pladsen. Ja, det er det. Ah, den er færdig, den her. Nej. Kenneth Rosenlund laver lidt... test igen. Jeg tror, han er valgt væk. Ja. Det duer ikke mere, eller hvad? Det bliver svært og svært for den der rundt der. Ja, det gør det. Nå, vi er nået til Victor Larsen her på 5. pladsen, så skulle vi bare gerne have en Ebo. Derefter har vi også det. Nemlig. Ej, han er altså godt nok tæt på. Der er ligesom lidt plads der hos Rune. Han ligger cirka 9 sekunder efter, men og nu faktisk hele 2,5 sekunder foran Hans Elsner bagved. Ja. Så der er altså, han har fået sådan lidt luft, den kære Rune. Så hvis ikke han laver egne fejl, så skulle han nok blive den hjem i løbet af de sidste 1,5 minut. Ja. Hold da op. Hvad har vi nede i division 2? Skal vi lige prøve at se, om vi kan nå at få den, køre den igennem også. Så har vi så den første division 2 her. Det er jeg har altså division 4. Petersen igen. Det er division 4. Eller undskyld, division 4. Men det er Marie stadigvæk. Det er Marie stadigvæk P. Nej, Marie vent. Jo, det er det. Det er altså Marie stadigvæk P1. Det var stærkt. Det har hun gjort fra start. Må vi sige. Så det vil sige, i dag der er hun faktisk, hun ligger, ja, okay. Og hun ligger lige der bag Kim Benson. Ja. Kim Benson, hans 7-up er altså blevet til 2 op kun. Så han mangler altså stadig et par placeringer. Marie er altså trukket helt vildt efter, så lige nu bare kan se næsten 17 pladser fra. Tori Petersen ligger nu for Søren, han ligger godt og vel 9 sekunder efter Marie. Så hun kan selv bestemme, om hun vinder i dag. Lad mig sige det sådan. Tori til gengæld, han er altså hårdt presset af Anders Rubik. Det er han ikke rigtigt. Jo, fordi nu gik Marius Treimann gik lige forbi Tori, kan jeg se. Ja, det gjorde han der. Han gjorde han ikke. Jo, det gjorde han. Det er Marius der foran i Porschen der, det er rigtigt. Og det gør jo, at alt andet ligesom mister Tori altså nok lidt momentum lige når de passerer hinanden. Og det kan jo godt skubbe Anders Ulvik så langt frem, at han begynder at lukke guld. Han når det ikke. Det kommer han ikke. Så har vi jo gode gamle Frank Thomsen der på 4. pladsen. Og så synes jeg faktisk lige, at altså er det mere, at der bliver flaget af nu for Søren? Der bliver flaget af, Kenneth. For en i Porter, hvor bliver der flaget? Det er helt sindssygt. Ja, han er ikke over målet endnu. Men det kommer han altså lige lidt. Ikke her. Og Silas må være over, fordi han er den første, der røg over, han ikke? Eller tager han mangler ikke, men han skal da være den første. Han kører stadigvæk fuld pedal. Så meget kan jeg da se. Ja, jeg kan godt se det. Gud, hvis det ikke opdaget, at løbet er færdigt. Jeg tror lad os lige se, om det er... Det er spændende at køre forbi. Jeg tror bare, det her, det er en... Jeg tror bare, det er en hertomgang. Er det paradekørsel? Ja, det er paradekørsel. Ja, det er paradekørsel. Jeg kan se, at folk er ved at... Nej, ved du hvad? Det var white flag, han stod og fifter med for pokker. Nu kommer det checkered flag, det kommer der. Sådan. Der er bare den Kenneth. Så går vi altså lige ned til... Så er den simpelthen hjemme fra andenpladsen. Går så til... Stefan Larsen der, ikke? Marie, hun ramte... Hvem var det, hun ramte? Det kan koste det hele. Nikolaj, tror jeg... Nej. Hendes bil, den er altså ret medtaget nu. Kan hun trække den hjem? Det skal hun. Nej, det kan hun ikke. Nej, hun kan ikke dreje. Der ryger hendes... der røg førsteplads. Nej. Hvad kører du? Ja, vi tager den igen. Ej, hvor er det sådan helt lige der har jeg sgu godt nok lige smule ondt af hende. Ja. Det har jeg sgu godt nok. Men hun holder muligvis en P4 hjem. Men det er ikke en P1. Ja, fordi de 3 andre, de kom altså lynhurtigt lige i bagklappen der. Hvem er det, hun rammer? Det er altså en backmarker, hun kører ind i, som kører ind til siden.